sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag kommer jeg bare til at vise min katte, på grund af, at de er rigtig, rigtig nuttede. Jeg vil bare vise dem, men vi skal ikke have dem i så lang tid. Men jeg håber, vi kommer til at have min flere tid, end bare du ved 10 uger eller et eller andet. Men jeg kommer til at vise jer dem. Er I klar? 1, 2, 3, ja. Okay. Hvad laver du der? Hvad? Ja. Ja, I kan se, de er rigtig nuttede. Hvad med dig der? Ligesom? Hej. Hej, alle sammen. Kan jeg godt lige rykke, jeg skal vise dem. Og jeg ikke se, det er rigtig nuttet, men den kommer jeg for, den der. Ja, jeg ved godt, det er om jer, men ikke kun om dig. I kan se den, men kan ikke se den helt. Kan du lige rykke dig, så kan jeg få den anden killing? Den der er rigtig træt nogle gange. Nogle af dem er. Og nu er den over i stedet. Jeg tror nok, de elsker at blive dækket. Ja. De er rigtig nuttet, ikke også? Det må jeg ikke se en sådan noget. Okay. Ja, den er dækker, men du dækker hans hoved, mester. Hvis du ved godt, du dækker hans hoved. Ved du godt det? Ved du det? Du elsker gamere. Lækker du ikke, gør du ikke, gør du ikke. Jo, du gør ikke. Ja. De er rigtig nuttede. Jeg ønsker, at jeg kunne beholde dem for evigt, og jeg kunne være killinger for evigt. Desværre kan jeg det ikke svare ret onde, men ja, de er rigtig, rigtig nuttede. Men ja, det var, jeg skal bare vise dem, men jeg kunne godt lide at vise dem. Men ja, det var videoen om min dejlige, smukke, søde katte. Eller killinger, burde jeg sige, men ha, farvel. Farvel alle sammen, hej. Jeg tror, hun burde finde en kære ting. Hej!